din første heste? Det er første hesteløb, ja. Vil du fortælle lidt om det? Så specifikt, du valgte den musik. Men altså, det er meget fascineret af den udholdenhed, de her heste har. Normalt er jeg ikke stor heste-fanatiker, men jeg synes, det er utroligt, at de kunne ride så langt. Også den, der sad på hesten. Og så en stor med den blå himmel var meget udbredt. Det er også en del af ceremonien, der er tilbyder den der blå himmel. Tænker. Tænker. Himlen, blå himmel. Jeg vil sige, der er også meget solskin i måneden. Det er sjældent, der regner sådan meget gang. Nej. Jeg synes, det er meget, meget hyggeligt. Og så kunne jeg godt lide altså farverne i deres dragter og sådan noget instrumenter. Det er også det, man kan se lidt på det andet, at det er meget farvet. Vil du lægge det større? Jeg skal tage det. Det kan du tage det her nu. Ja. Okay. Så tager vi det næste lidt. Peter? Drej lidt. Ja. Vi tager det næste digt til hesteræs fra 2010. Og jamen, jeg kunne rigtig godt lide det billede. Jeg har altid interesseret mig for hester. Og så uden på en natur, det gør det ikke rigtig. Og så er der en blå himmel meget tydeligt på det her billede. Så det kunne jeg lige siden jeg så det første gang. Så det blev så det alle af Jacques malerier, som jeg besluttede mig for at skrive til. Det skal vi så høre nu. Og det hedder Kapløbet under den evige blå himmel. Du ser kun den evige blå himmel over en flok heste i fuld fart. Så stærkt, at man let bliver svimmel. Kapløbet får en flyvende start. Rytterne er seje, uden frygt, iklædt dragter i flotte farver. For at klare sig bruger de kløgt, og en hest bedre end en traver. Kapløbet under den evige blå himmel vindes med hjertet og din bedste skin. Landet er åbent, øde og vildt. Græs sletter så langt du kan skue. Og de gamle bjerge har bestemt solens vandring på himlens bue. Kapløbet er både langt og hårdt. Mange får problemer undervejs. Vejen mellem sejr og nitte kors adskiller en mesterfolksvejs. Kapløbet under den evige blå himmel ledes af både sol og stjernebrænde. Til sidst findes en værdig vinder af stor ære og skønne heste. Med kæmpe smil og røde kinder, og slægt og venner vil han feste. Kapløbet under den evige blå himmel blev set af landets største folkestemme.